Jeg startede selv, da jeg var ni år, øh, i hvert fald i min opfattelse, øh, med at synge og, og tro, at jeg skulle øh, et eller andet med en mikrofon og en scene. Øh, men jeg vil gerne tro på, at det, at det har været inden for modersmælken og før det, øh, før jeg, jeg var ni år, fordi at min mor, var, som, øh, som, som fast kor -inventar på øh, for de forskellige musikprogrammer, der er i Danmark, har sunget. Og jeg har altid været med hende ude og, øh, og stå på sidelinjen og kigge med. Så der er jeg blevet inspireret. Da jeg så altså selv stod på en grussti i 4. klasse sammen med en kammerat og sang noget, noget Backstreet Boys, så uh, var det ligesom om, du var lige der, hvor, hvor det var lige det sidste korn, eller den sidste dråbe eller et eller andet, der, der gjorde, at uh, jeg vidste, hvad jeg skulle.